touch the flame. Well, the streets have no name. Kan du fortælle mig, hvilke blomster det er, vi står og kigger på? Kaktusser. Kaktusser, ja. I hvilket land? USA. Ja. Og vi ser en mini en. Vi kan se nogle mange træer mindre. Og vi kan se, hvad mini er. Fire derhen og en her. Ja. Det er flot. Ikke hva'? Ja. Kan du godt lide at være i USA? Ja. Og så prøv at se de der, alle de der kæmpe. No. Ah, det er